Martin Pedersen, direktør i Ombold. Prøv lige at forklare, hvad kan de her penge bruges til? De kan bruges til at få endnu flere udsatte og hjemløse mennesker i Aarhus til at spille fodbold. Jamen, vi kan bruge den til at forsøge tilværelsen for vores unge mennesker i fundamentet. Vi kan give dem nogle oplevelser, som de normalt ikke har råd til, og gøre, at livet bare bliver lidt mere behageligt og lidt mere sjovt for en kort stund. Det gør mig glad at kunne sende nogle penge ud, hvor der er brug for det, og hvor det faktisk kan gøre noget for andre. Og så er Ombold og Fundamentet, det er to gode steder, og det er to gode steder, som gør noget, som faktisk gør en forskel. Jamen, det er første gang, jeg er på AGF Stadion, jeg vil sige, at jeg er solgt. Altså, en fed stemning, et fedt stadion, og bare mærke den opbakning fra AGF i kraft af det samarbejde, vi har. Det er meget rørende, og jeg synes, der er noget fantastisk ved, at de bredeste og stærkeste skuldre er dem, som hjælper dem, der måske har brug for det, og det har mine spillere. Jeg synes, det er fantastisk at få, at Fundamentet har fået opmærksomheden, at vi får lov til at stå herinde, byens hold, og Fundamentet er jo et sted, som er lavet i Aarhus og er primært for Aarhus borgere, så det er jo fuldstændig fantastisk at få lov til at være en del af det her.